Det startede som en sjov ting i en weekend, men det endte i et benhårdt misbrug og 4 udskiftninger af telefonnummeret på et år på grund af pågående pushere. Claus er 28 år, men hans historie går et par år tilbage. Han var i gang med at skrive speciale, og ved siden af arbejdede han på fuld tid som projektleder. Fakta: kokain har i de seneste 10 år været den hyppigst forekommende hårde type narko på gadeplan i Danmark ifølge rapporten Narkotika på gadeplan 2017. Andelen af kokain er i de samme 10 år også steget markant. Sidste år udgjorde stoffet 75% af politiets beslaglæggelser i de 5 store byer København, Aarhus, Odense, Aalborg og Esbjerg. Kokainen havde gennemsnitligt en renhed på 60% sidste år mod 55% året før. Det er den højeste renhed, siden registreringen begyndte i 1995. Ifølge Lærke Demandlade Fod fra Misbrugsportalen indtages kokain i alle samfundslag. Hos Misbrugsportalen ser de dog, at den største gruppe, der søger hjælp, er de 18-35-årige. Claus er ikke mandens rigtige navn, men vi har valgt at efterkomme hans ønske om anonymitet. Jeg skrev speciale om det, jeg arbejdede med, og arbejdede med det, jeg skrev speciale om. Så jeg følte, at jeg hele tiden var fagligt beskæftiget, siger han. Jeg vidste jo godt, at det var skadeligt og farligt. Det ved alle jo. Så det var nok lidt en virkelighedsflugt. Du står skarpt, han var 25 år og med de høje krav, han stillede til sig selv, tog hans indtag af kokain fart. Når du tager kokain, får du det lækkert med dig selv. Du står skarpt. Du er intelligent. Du er sjov. Du er snappy, siger Claus. Det startede i weekenderne med kokain som et supplement til alkohol, men da deadline for aflevering af specialet nærmede sig nogle måneder senere, steg hans forbrug. Til sidst tog jeg en bane, når jeg vågnede om morgenen. Mellem 20 minutter og 2 timer senere tog jeg endnu en bane, fortæller han. Nogle af de bedste ting, jeg har skrevet, har været imens jeg var høj. Hvordan gik det med specialet? Jeg fik 12. gang tømmermænd med 10 mænd. Bivirkningerne fik også taget ham. Gang tømmermænd med 10. Hvis du kender fornemmelsen af at være søndagsporøs, så gang også den med 10. Jeg vågnede med en puls, der hamrede afsted, og jeg var bange for at lukke øjnene igen. Claus havde udviklet sig til at være misbruger. Da specialet var afleveret, indså Claus, at det var tid til at komme i behandling. Ifølge socialpædagog og souschef Lærke Demandlade Fod fra Misbrugsportalen stemmer Claus historie fint og overens med, hvad hun oplever i centrets rådgivning. Vi hører ofte om folk, der startede med at tage kokain sammen med vennerne i weekenden, men der er også folk, der ser det som præstationsfremmende i forbindelse med arbejde og uddannelse. Vi møder dem, når nedturen starter, og det bliver svært at håndtere dagligdagen, siger hun. 4 måneders afvænding, jeg fik mere tid, og når man vågner om morgenen, og det første, man tænker på, er en bane, så er man langt ude, konkluderer han. Jeg vidste jo godt, at det var skadeligt og farligt. Det ved alle jo. Man kan dø af det. Han tog kontakt til et privat sted for stofafvænding, og i 4 måneder gik han på arbejde og til afvænding. Lærke Demandlade Fod, den største konsekvens af misbrug er afhængighed. Man mister kontakt til familie og venner og kontakt til arbejdsmarkedet. Og så er der de sundhedsmæssige og psykiske konsekvenser, man skuffer familie og venner,
Man ryger i en identitetskrise. Man kan få psykoser og depressionslignende tilstande. Det er rigtig, rigtig svært at leve et liv med sig selv, når man har løjet om sit misbrug og levet et dobbeltliv. Under afvænningen blev Claus tilknyttet en psykolog, som han gik hos 16 gange på 4 måneder. Psykologen stillede ham spørgsmål som, hvad gør det ved dit liv at leve på den måde? Hvorfor tror du selv, du er blevet afhængig af kokain? Han lyttede og gav mig råd. Jeg ville ændre mit tankemønster, og jeg havde brug for en, der kunne lytte og ikke dømme. Jeg mistede faktisk hurtigt lyst til at tage kokain, men jeg holdt mig også væk fra byen, for jeg var bange for, at det ville trække mig, at prøve det bare en enkelt gang igen. Afvænningsperioden var med hans egne ord helt forfærdelig. Jeg oplevede at have angst, og jeg følte mig faktisk også truet. Jeg følte mig så langt ude og ude af kontrol. Det var helt forfærdeligt. Fysisk pumpede min puls helt vildt, og jeg frygtede, at kroppen simpelthen ville stå af. I dag savner han ikke kokainen, fortæller han. Jeg er sindssygt bange for det i dag. Jeg husker tydeligt, hvor dårligt jeg havde det, når jeg vågnede om morgenen. Pusherne har magten, men det var svært at stoppe. Pusherne blev ved med at henvende sig til ham, både på telefon og på sociale medier. De har den vildeste mersalgsstrategi. De dukker op på din adresse, de kontakter dig på Facebook, de ringer. Jeg måtte skifte nummer 4 gange på et år, fortæller han. Det gør stoffet så super nemt at få fat i. Pusherne har magten, og de gør det sindssygt svært at stoppe. Lærke Demandbladfod, de, der kommer til os og prøver at stoppe, fortæller, at de bliver ved med at blive kontaktet af pushere. Hey, jeg er lige i dit kvarter, skal du have med noget med, kan de finde på at skrive. Tilgængeligheden til kokain er enorm, og de opsøger en selv på sociale medier og telefon, også selvom man prøver at undgå det. Ifølge Claus er den eneste måde at komme ud af misbruget på at skifte omgangskreds. Da han begyndte at sniffe i weekenderne, var det sammen med venner fra studiet, venner, som han siger, at han ikke ser mere i dag. Det er sindssygt, så udbredt det er. Det blomstrer simpelthen. Jeg ser det så mange steder, når jeg går i byen. Men jeg er meget bevidst om det. På nogen bare står pusherne klar på herretoilettet, så derfor bruger jeg ofte dametoilettet, når jeg er de steder, siger han. Han har i dag ikke talt på, hvor meget han har brugt på kokain, men psykologen alene kostede ham lidt over 20.000 kroner. Altså menneskeligt, så skammer jeg mig vanvittigt. Og i starten følte jeg mig ret dum. Men jeg har forsøgt at bruge mit comeback til at tro på, at jeg har styrken til ikke at gøre det igen, siger Claus. Ifølge Lærke Demandbladfod er der opstået en ny tendens, hvor man ikke nødvendigvis skjuler sit indtag af kokain så meget længere. Fra at have en kultur, hvor man gik ud på toilettet, ser vi nu, at folk poster billeder på Facebook. Det er blevet mere acceptabelt, siger hun. Ifølge Sundhedsstyrelsen har 4% af de unge under 25 år prøvet at indtage et eller flere af de illegale stoffer, såsom kokain, amfetamin og ecstasy.